Der er altså godt gang i køkkenet. Jeg har lige fået sat en bolledej over her, så nu skal de sådan set ind i ovnen. Ellers herover der har jeg fået lavet nogle bananpandekager og lidt røræg. Der står altså også noget bacon herover, og det hele det står seriøst bare sådan fremme. Jeg har sat alt sådan frem og klar til servering herover, hvad jeg tænker vi skal bruge. Men næste step det er altså, at vi skal have de her boller ind i ovnen. Min plan det var simpelthen at servere æg og bacon i de her glas. De er fra det her mærke, der hedder Væk. Og nu er jeg altså lige begyndt at putte det op i. Men Alma har altså spist nogle af de her æg, så jeg føler ikke helt, der er nok. Men nu prøver jeg lige at tage det op i, og så kan det godt lige være, at vi må afsted efter lidt flere æg, så vi kan lave noget mere. Ej, vi skal nok have noget mere. Jeg har lige taget en masse ting ud af køleskabet. Jeg skal nemlig til at have gjort noget pålægsfadet klar. Der er simpelthen alt muligt forskelligt her, og så har jeg købt den helt gode ost. Ellers så har jeg altså en masse frugt her, der skal skæres, og nogle bær og en vandmelon. Og nu skal jeg simpelthen have de her boller ud af ovnen. Mums. Ej, hvor ser de lækre ud. De er altså blevet gode, føler jeg. Godmorgen venner, så er jeg simpelthen lige ved at gøre mig lidt klar. Jeg har slet ikke fået sagt ordentligt hej til jer, føler jeg. Men vi har sådan set også bare været i gang med at gøre klar her til min lille fødselsdags brunch. Nu har de fået lagt lidt makeup, og så tænker jeg bare, at mit hår er sådan her fra i går. Nå, men jeg får altså et par veninder på besøg her til morgenmad. Klokken den er lige nu 10:30, og de kommer altså klokken 10. Eller det vil sige, at Amanda hun er faktisk allerede dukket op. Lige nu der er hende og Alma på legepladsen. Så det hygger de sig bare med, og så kunne Simon og jeg lige få gjort lidt klar. Og ellers så tager Alma og Simon altså hjem til mine forældre nu herinde så længe og hygger derop, mens vi andre er her hos os. Men jeg skulle simpelthen lige have lagt lidt makeup, der runger sådan helt herude på badeværelset. Nå, og så skal jeg ellers til ud og gøre resten klar herude i køkkenet. Jeg fik dækket bord i går aftes, og det ser altså sådan her ud. Ikke sådan noget vildt og voldsomt, bare lige lidt tallerkener, nogle servietter og så mine flag. Og det var altså det her flag, jeg fik i fødselsdagsgave af Claudia. Mega, mega fint. Men nu er plans, men jeg skal til at have skåret noget frugt. Simon han er gået i gang med at skylle det forskellige. Jeg har seriøst købt alle slags bær, føler jeg, og alt muligt lækkert. Ej, jeg er sulten. Skal vi også lige se, hvordan den her chia-grød er blevet. Jeg lavede sådan en chia-grød her, sat på køl i går. Ej, den er på en god konsistens. Det er bare med chia-frø, skyr, mælk og lidt vaniljesukker. Skal vi smage på den? Den ser god ud. Den har rigtig god konsistens. Jeg lavede med Stay Strong-skyr. Ej, se nu der. Så er der simpelthen chia-grød her med det her cacao crisp som topping. Lige lidt sirup og lidt forskellige bær. Og så må man lige selv tage den her stilk af, men jeg følte, det pyntede sig lidt med det grønne. Så er der simpelthen disket op med alting her. Der er pandekager med forskellige bær. Så kan man lige putte noget flødeskum eller noget vaniljeskyr, hvis man vil det. Så er der noget æg og bacon og lidt spejpølse. Her har vi et lille ostefad og noget laks. Så er der bollerne herover, og her der har vi noget chia-grød med alt det der forskellige lækre, og en masse frugt. Og så har jeg selvfølgelig sørget for, at vi kan få en lille mimosa med noget alkoholfri bobler. Så det tænker jeg faktisk, vi skal til at have åbnet nu her. Og så skal vi ellers bare i gang. Er det i det der hus der? 1, 2, 3. Man bliver sådan lidt nervøs. Man bliver lige sådan lidt nervøs. Ja. Altså, måske jeg skulle prøve. Det får du bare ikke så. Det har jeg startet. Ellers så er der lige lidt ud. Ja, det har du gjort. Skal du have noget privé? Noget hvad? Det er med Stay Strong skyer. Men hvad sker der, hvis man bygger lagt op? Forventer ikke her, der er sådan sommer. Ej, det er da bare en e-lykke. Møs, møs. Jeg ønsker at snukke. Nu har vi lige spist noget mad, og jeg skal lige til at lave en lille kaffe til Claudie. Jeg skal lige et kaffe til mit tøj. Og jeg har ikke haft noget helt sådan kaffe ekstra skub. Mit, altså, jeg har alle sammen er blevet søndagstrætte herhjemme. Og klokken er blevet 14. Vi er bare siddet nede ved bordet i 100 år, føler jeg. Og nu skal folk tage sig sammen til at træne, åbenbart nogen skal. Ej, vi er bare virkelig trætte. Men solen, den skinner da. Det er fordi, du har haft fødselsdag. Det er det jo lige netop.
Jeg har lige sat mig her på gulvet. Pigerne, de er taget hjem. Og så tænker jeg altså lige, at jeg vil vise jer, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Jeg har lige samlet det hele herover. I har allerede set nogle af gaverne, hvis I har set min fødselsdagsvlog. Der pakker jeg nemlig nogle af dem op, hvor I ser det. Men jeg tænker altså lige, at jeg sådan samlet vil vise det her i videoen. Det kunne være, at I selv har fødselsdag, eller skal ønske jer et eller andet, eller skal give en gave snart. Så er det altid godt med lidt inspiration. Det synes jeg i hvert fald selv, og så synes jeg bare selv, det er vildt hyggeligt at se sådan noget her. Så jeg tænker lige, at I måske kan stå herover. Jeg kan godt bare tage det fra en ende. Jeg har fået et skærebræt. Jeg synes simpelthen, det er så mega fint. Og jeg har altså lige brugt det her i dag til min fødselsdagsbrunch, hvor jeg har serveret noget på. Der stod de der forskellige chiagrød og en masse frugt på. Så mega, mega fint det her. Og man kan altså også få det i et firkantet, som jeg også sådan lidt overvejer. Jeg føler i hvert fald godt, at det kunne være fint med et mere. Nu bruger jeg lige et andet sådan træskærebræt, jeg har, som jeg også serveret noget på. Det ser altså bare mega fint ud. Og så synes jeg altså også bare, det her det kan noget. Så har jeg fået et lille fødselsdagsflag, og det her det er altså fra det mærke, der hedder Spektrum, tror jeg. Jeg synes, de er så mega fine, og så kommer de altså i mange forskellige sådan farver og mønstre og sådan noget. Så mega, mega fint. Tænker jeg sådan måske, at det ikke er sidste gang i hvert fald, jeg ønsker mig sådan et her. Så kan de sådan stå hen ad bordet alle sammen. Jeg har også fået sådan en stor sløjfe her, som man selvfølgelig kan sidde heromme i håret. Det kan I overhovedet ikke se, føler jeg. Men den er altså fra Pico. Så har jeg også fået to styks af det her silkepudebetræk. Nu er det egentlig pakket ud. I kan lige få lov til at se det på puden her om lidt. Men det er altså sådan et her fra noget, der hedder Silhouettes. Og det skulle bare være meget bedre for både hud og hår at sove på sådan en silke. Så det ønskede jeg mig altså også. Og jeg ønskede mig to styk, fordi så er det sådan en mening, at Simon også kan have et på sin pude. Eller vi i hvert fald kan have en pude stående over i hans side med det på. Jeg ved ikke helt sådan, om han egentlig gider at sove på det her. Men han har i hvert fald muligheden nu. Og hvis I lige skal se, hvordan det ser ud, så er det altså det her. Det er seriøst så blødt og så glat at ligge på. Virkelig, virkelig lækkert. Nu har jeg lige prøvet at sove med det her de sidste par dage. Jeg føler også, at mit hoved er glidet så lidt ned nogle gange. Men det er altså bare virkelig, virkelig fint. Og så i sådan en beige farve. Og inde i her, der ligger en hovedpude. I kan godt se, at betrækket passer ikke sådan helt. Men det gør ikke sådan så meget. Det fungerer i hvert fald stadigvæk for mig. Men herinde i, der er der altså en pude, som jeg også fik. Den kom i den her pose. Send Sleep Hilda pude med memory skum. Og det var simpelthen, fordi jeg havde ønsket mig en ny hovedpude. Amanda, hun har nemlig sådan en med memory foam, og jeg er sådan lidt sådan i tvivl, om det er noget for mig. Men nu ønskede jeg mig altså en, fordi jeg lå på hendes, og den var så dejlig. Og jeg kan egentlig godt lide at ligge højt med hovedet. Der skal i hvert fald være nok fylde i min hovedpude, så den er altså ret perfekt, den her. Der ligger man også ret højt på. Og så former den sig jo sådan efter hovedet, hvis I sådan kan fornemme, man synker sådan ned i den. Så jeg har altså sovet med den her kombination her de sidste par dage, og det føler jeg har fungeret ret godt. Så det er i hvert fald også noget, jeg har fået i fødselsdagsgave. Jeg har også fået en parfume, og det er altså denne her. Den er fra det mærke, der hedder Victor og Rolf. Og så er det den, der hedder Flower Bomb. Den her, den dufter seriøst så godt. Og det var simpelthen, fordi jeg fik en parfumeprøve på den her i en masterspakke, tror jeg. Og så var den bare virkelig god, så jeg blev simpelthen nødt til at ønske mig den, for den var så sindssygt god. Det er dårligt begrænset sådan, hvor meget jeg kommer til at kunne bruge parfume. Lige nu er jeg jo gravid, så der undgår jeg i hvert fald at bruge parfume. Og ellers så kommer jeg jo til, når jeg har født, at have en lille nyfødt, så der tænker jeg heller ikke lige, at jeg skal gå med parfume. Men nu har jeg den i hvert fald, og den er virkelig, virkelig god. Så hvis I kommer forbi den her, så duft lige til den, fordi den synes jeg i hvert fald er mega god. Jeg har også fået et lille kort fra min mormor, hvor der er nogle penge i. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal bruge det på. Måske det firkantede skærebræt. Det kan også være, at jeg skal købe nogle flere fødselsdagsflag. Det skal jeg lige sådan helt præcis finde ud af. Så har jeg fået to kort. Det ene er Amanda, og det andet er Katrine. Katrine, hun har skrevet et virkelig, virkelig sødt kort, og så skal vi altså også en tur i biografen en dag. Skal lige finde ud af, hvad vi skal se. Det må vi lige se på, om der kommer en god film, som ingen af os har set, eller ingen af os har planer om at se. Vi har nemlig begge to planer om at skulle ind og se jagtsæson, sådan der især. Men ellers, så må vi lige holde øje med, hvornår vi skal i biografen. Og Amanda, hun har altså også skrevet det sødeste kort til mig, og så har hun også givet mig sådan en fødselsdagsdag, ligesom jeg holdt for hende. Det er sådan lidt vores tradition, at vi giver hinanden sådan en dag, hvor vi fejrer hinanden. Så det skal vi altså også lige nå nu her, inden lille søster melder sin ankomst, tænker jeg. Og jeg ved selvfølgelig ikke, hvad vi skal. Det er altså sådan hemmeligt for hinanden, hvad planen er. Men det glæder jeg mig altså også meget til, at vi skal. Jeg har simpelthen også fået et par klipklapper, og det har fået af min søde PA Kau. Det var slet ikke meningen, hun skal give mig gaver, føler jeg. Men det synes hun åbenbart, hun skulle. Så det jeg synes bare virkelig, virkelig sødt af hende. Hun har simpelthen givet mig de her brune Havaianas klipklapper. Og damen i butikken sagde, at de bliver udsolgt. Så det er måske
med at få fat i dem allerede. Jeg er i hvert fald virkelig glad for dem og har rendt rundt i dem herhjemme indtil videre. Nu er jeg jo gravid og begynder at få lidt væske i fødderne, så de har altså bare været sindssygt geniale. Og så føler jeg også bare, at de passer til en masse. Sådan uden de er sorte, det kan altså noget andet. Jeg føler i hvert fald, at de er vildt fine til beige outfit eller hvide kjoler, eller de kan jo passe til rigtig meget. Så dem har jeg altså allerede taget i brug og render rundt i herhjemme. Og så har jeg jo fået gaven. Jeg har ønsket mig en KitchenAid i så lang tid. Og nu har Simon simpelthen købt en til mig. Selvfølgelig lige i den her farve, som jeg jo allerbedst kan lide. Og jeg tog den faktisk i brug her i går. Den står lige over på køkkenbordet. Den er så flot, hvis man overhovedet kan sige det om en køkkenmaskine. Men jeg er så glad for den. Sådan virkelig. Jeg glæder mig så meget til at skulle bruge den her meget mere. Måske kender det med, at der er noget, man har ønsket sig i sindssygt lang tid. Og så endelig så får man det. Det er altså bare virkelig dejligt, og jeg er så glad og taknemmelig for den her. Generelt er jeg bare virkelig glad og taknemmelig for alle de mega fine gaver, jeg har fået. Jeg har seriøst bare haft verdens bedste fødselsdag, og i dag har også været virkelig, virkelig hyggelig. Jeg føler slet ikke sådan, man holder nok fødselsdag, i hvert fald ikke sådan mine veninder og sådan noget. Så det gad jeg godt, at vi lavede lidt om på, fordi det er da vildt hyggeligt. Seriøst, det har været den hyggeligste formiddag med pigerne, og vi har bare siddet og snakket i virkelig, virkelig lang tid. Så det føler jeg altså lige, at der skal laves lidt om på, og vi skal holde noget mere sådan hyggelige arrangementer for hinanden. Men det var simpelthen mine fødselsdagsgaver. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise dem, og så håber jeg, at I kunne finde lidt inspiration i det måske. Okay, jeg glemte lige en ting. Min lillebror gav mig nemlig også nogle glas, sådan nogle viskeglas, men jeg har en masse af dem i forvejen, så jeg tænker lidt, at jeg skal have byttet dem til en dyb tallerken måske. Vi samler lidt på de her Royal Copenhagen tallerkener. Vi har bare det der helt normalt hvidreflede. Gode basics, som bare altid kan bruges, føler jeg. Og så har vi altså købt de her pasta-tallerkener. Vi har kun to af dem indtil videre, så jeg tænker sådan lidt om, at jeg skal ud og have fat i lidt flere af dem. Dem er vi i hvert fald blevet ret glade for, så det tror jeg simpelthen, at jeg skal ud og have fat i stedet for de andre glas der. Vil du lige sige hej? Ja, det vil hun. Så siger du det nu. Hej til vloggen. Kan I høre, hvem det er? De kan se. Det er Grete. Det er det nemlig. Jeg skulle lige så sige, at jeg lige viste min skærm, hvor der står Grete. Ej, det er Grete. Det er det nemlig. A.K.A. Natasha Vind. Så bliver det søndag. Så bliver det nemlig søndag. Og der er nogen, der har været ude i går og har tømmermænd, og så er der andre, der er trætte, fordi hun har lavet brunch. Ja, jeg har så mange tømmerbuks. Ej. Til gengæld fik jeg misset lidt i går. For sjov. Ja, det er godt med dig. Jeg kan også se dit fjes der. Ja, men jeg har jo så lige filmet det i vloggen, for jeg var sådan, hvad siger hun? Ej. Til alle sammen. Nå, men så ved I det. Nu går jeg altså lige hjem til mine forældre, hvor Simon og Alma stadigvæk er, for lige at komme ud og få lidt frisk luft og en lille gåtur. Og så skal vi egentlig over og handle et par små ting til aftensmad, og så ellers bare hjem og lave mad. Vi skal lave sådan nogle nemme pizzaer, som Simon han altså også lavede i går. Så der har vi stadigvæk lige lidt mere tilbage fra dem. Og så mangler vi lige et par små ting. Men det er simpelthen det, der er planen. Så vi lige når han ligger. Skal du holde godt fast? Hov, hvad er det der ovenpå? Ja, det er en høne. Køkkelig. Ja, Julie driller godt nok lidt herinde. Køkkelig. Så lidt, han skal være lukket. Hvad finder du, skat? Hvad er det? Er det Rasmus Klump? Jeg er simpelthen lige blevet ramt af sådan lidt kvalme, og jeg tror bare, jeg er mega træt. Så nu vil Alma og jeg altså lægge os over. Vi vil lægge os over i sofaen og bare slappe lidt af. Nu har jeg lige fundet sådan nogle rosiner, og jeg har lige pudset min næse, fordi det står også stadigvæk skidt til med den her begyndelse. Og ellers så vil Simon faktisk gå i gang med at lave lidt aftensmad til os. Vi skal have sådan noget hjemmelavet pizza i airfryeren på sådan nogle pizzabrød. Så ret hurtigt og ret nemt, og så skal vi egentlig bare slappe lidt af. Der skal virkelig ikke ske det store her resten af aftenen. Nå, så er jeg ved at lave aftensmad. Jeg laver sådan nogle små pizzaer i vores airfryer. Lige nu der er Alma og Louises inde. Det her det er mine. Og så skal vi ellers bare have dem lige om lidt. Og det er så vores aftensmad i dag. Nå venner, Simon han fik vist lige vist jer vores aftensmad. Jeg fik klemt et stykke pizza ned, men jeg har det virkelig ikke sådan super godt. Jeg føler bare, jeg ville få det værre, hvis ikke jeg spiste noget. Så Simon han er altså lige inde og putte Alma lige nu. Og jeg tænkte egentlig, at jeg ville få fjernet min makeup. Jeg har egentlig bare lige siddet og kigget på TikTok. Lidt spild af tid egentlig. Men jeg kunne simpelthen ikke lige tage mig sammen til at komme op af sofaen. Det er sjovt nok også, fordi jeg har det sådan, som jeg jo lige har det. Så nu får jeg simpelthen bare lige fjernet min makeup. Jeg bruger den her
Jeg plejer ellers altid sådan at vaske mit ansigt. Det skal jeg også lige bagefter, men jeg plejer aldrig sådan at fjerne det med vatrondel mere faktisk. Men det føler jeg simpelthen lige er det nemmeste nogle gange, og især når jeg er så træt. Jeg håber bare virkelig, at det bliver en god nat det her, fordi det har jeg godt nok brug for. Her jeg sidder lige og får spist lidt vandmelon. Det havde jeg altså ret meget lyst til, fordi det er så friskt og saftigt, føler jeg. Og så sidder jeg lige og bestiller nogle ting hjem her til en kampagne, der skal køre på TikTok. Og vi har altså lige noget seriekørende op på fjernsynet imens. Og så går der virkelig ikke så længe, før jeg skal ind i seng. Klokken den er seriøst kun. Den er engang 8:30. Den er 20:23. Og jeg skal meget tidligt i seng i dag, fordi jeg er godt nok ikke sådan helt på toppen. Og jeg føler, at jeg skal have mig en lang nats søvn. Men lige nu, der spiser altså vandmelon og drikker iskoldt vand.